Vi var der i dag, eller hvad? Hej! Åh, Allan! Hej, Mads. Velkommen til. Jo, tusind tak. Det er bare noget renovering. Hvor er de alle sammen henne? Jeg ved ikke, hvor mange der kommer. Allan, jeg tror, Klaas mener bilerne. Ja, bilerne, mand. Der er jo ikke nogen derude. Nå, nej. Der er ikke så mange i dag. Så de har måske fri, eller? Det kan man godt sige. Det der er ikke så godt. Kan vi ikke bare vente til resten kommer, så går vi et andet sted? Vi behøver vel ikke stå op og vente. Kommer. Ja, for fanden. Vil du ikke snakke med nogen? Overhovedet ikke. Altså ikke siden for... Hvad det er? 4 år siden? Det er i hvert fald 5 år siden, David. Hej! Hej, Cecilie. Hvor er det Hej. Hej, Sofie. Jo, hej. Det ligner sgu dig selv. Hvad så? Har du allerede fortrudt? Nej. Jeg ville bare på købe nogle stearinlys. Stearinlys? Der er bare så koldt og klamt på skolen. Og der er ikke et øje. Hvor er de henne? Altså, der er jo nogen, der er kommet. Jesper, Kasper og Gry. Og så ham fjollerevn Klaas. Hvad med Allan? Er han der heller ikke? Jo. Men han er altså lidt underlig. Emil, han er heller ikke kommet. Han er også blevet en stor dreng inden for IT-branchen, har jeg læst. Ja, i den grad. Og Hanna, hun er heller ikke kommet endnu. Okay. Altså, det er jo heller ikke sikkert, at de kommer. Det kan man ikke vide. Nej, men vi ses om lidt, ikke? Ja. Kør en pæn. Så skal vi to bare have sådan en fed gigge. Jeg har også lige mødt David og Cecilie. Okay. Ej, det bliver så fedt, men vi ses om lidt, ikke? Ja. Hallo, skolen ligger den vej. Ja, men tror alligevel ikke lige helt, jeg overgår det, så... Kom on, Hanna. Du er der, når jeg kommer tilbage. Det lover du. Sådan. Og 100k up front. Mangler kun en underskrift. Er du der? Ja. Der er lige sild i garnet. Hej. Hej, Emil. Og vent. Jeg tror, jeg hellere vil gå, men jeg kommer. Hallo, Anna. Kom nu. Bare en bil. Jeg skulle det godt have læst. Det er gået helt okay. Hvad med dig? Hvad med mig? Du ser pisse godt ud, du gør. Skal jeg ikke tage din taske? Jo, det må du godt. Hej. Hej, Anna. Nå, jamen tak for turen. Selv tak. Husk nu, jeg bliver her ikke så længe. Hej, Kasper. Hej.
Du har måske travlt? Nej, det er bare noget business, du ved. Jeg har savnet dig, Emil. Nå ja. Nu er jeg her jo, ikke? Jo. Nu har jeg fået hils på jer alle sammen. Og jeg er så glad for, at I er kommet. Jeg ser frem til... Undskyld, Allan. Hvad er det, der foregår? Foregår? Jamen, det er bare en lille sammenkomst. Skolen er jo ved at lukke, mand. Det er tydeligt. Ja, skolen er blevet lukket. Var der ikke nok elever, eller hvad? Jo, masser, men ledelsen ved noget andet. Hvad andet? Jeg ved det ikke. Hvis en eller anden slags kurscenter. Det kan man da ikke bare sådan lige. Hvis det er det, man ved, så kan man. Så er der kræfter, som vi ikke kan kæmpe imod. Men det skal vi ikke tænke på i dag eller i morgen. Nu skal vi være sammen. Er det ikke bare det, vi skal? Jamen, det skal vi da. Tak, Sofie, fordi du bringer lys og varme. Det glæder mig virkelig. Sig mig lige en gang. Hvad foregår her? Havde vi ikke en aftale? Jamen, goddag. Hvem er du lige? Jeg hedder Jens, og jeg er leder her på stedet. Og hvad var det for en aftale? Allan, han kom til mig og spurgte, om han måtte samle en flok gamle elever. Ja, jeg blev desværre nødt til at sige nej. Jeg sagde nej, Allan. Men hvorfor sagde du nej? Det koster dig da ikke noget, vel? Jeg har mistet tilliden til Allan. I de senere år, der har Allan truffet store økonomiske beslutninger hen over hovedet på ledelsen. Og det går jo selvfølgelig ikke. Er det sandt, Allan? Gjorde du det? Der var noget med de der fælles rejser til Amsterdam. Ja, det var ikke kun én gang, vel? Igen og igen misbrugte Allan skolens dankort. Så det her arrangement her, det er grebet fuldstændig forkert an. Beklager. Hvad var det for noget med et kurscenter? Vi skal bare arrangere nogle bryllupper med brudesuite, plads til overnatning, godt køkken og ja, så kirken er noget helt perfekt. Og det her med jer her, det er desværre overhovedet ikke muligt. Så have en god tur hjem. Hallo folkens, vi kan sgu da ikke bare gå. Nej vel, vi skal da blive. Allan? Det var en god tur. Altså til Amsterdam. Jeg er virkelig flov over, at jeg har bedt jer om at komme. Det var en rigtig dårlig idé. Måske. Men vi bliver her altså, Allan. Også en dårlig idé. I hørte selv Jens. Hvem skal ellers spise alt det mad, du har købt? Kommer du ikke med ind, Allan? Kom nu. Vil du, Cecilie, tage denne ridder til ægte? Ja, jeg vil. Vil du, David, tage denne skønne jomfru til ægte? Ja, jeg vil. Selvom mig, hun er så meget jomfru længere.
Maja, vi skal også giftes. Vi kan have nogen hus. Ja da. Hvad vil du? Ikke noget. Jeg ville bare se, hvordan biblioteket havde det. Hvorfor det? Altså, det er jo bare en masse støvede bøger. Ja, jeg ville bare lige se, om der var en bog om skolens historie. Vil du med? Det kunne man da godt prøve. Det ligner sig selv. Jeg tror ikke engang, det har gjort rent siden sidst. Det. Lokalhistorie. Se. Åh, her. Ja. Hvad lavede du egentlig efter? Historien for efterskolen. Jamen, jeg har lige fået et uventet ryk ind af en flok tidligere elever. Jeg har bedt dem om at forlade stedet, så de er væk inden I kommer i morgen. Ja. Godt. Jamen helt sikkert, det kommer ikke til at ske. Lige en anden ting. Fik I overført det aftalte beløb til min konto? Der er sgu da ikke den konto. Jeg har bedt jer om at sende det til en af mine konto i Schweiz. Eller til den, jeg har i Barbados. Præcis den. Ja. Jamen, der er ikke gået noget ind endnu. Jeg har lige tjekket. Godt, så regner jeg med det. Fint. Så får jeg styr på det her, og vi snakkes. Yes. Godt. Forstyrrer jeg? Nej, der er bare lige noget... Du har travlt, hva'? Ja, der er altid noget. Emil, kan du huske den gang? Med dig og mig? Det var dejligt. Det var... Ja, Kasper, det var den gang, ikke? For mig er det altså en slags nu. Nej, Kasper, det tror jeg ikke, det er. Det er det altså for mig. Har du set Hanna? Thank you.
Vi kunne jo også bare holde en fest. Og så sige tak for den her gang. Hvor skulle vi lige sove henne? Der er jo låst på alle værelserne. Ja, det er noget værre råd. Jeg opdagede det i går, og jeg har let efter nøglerne lige siden. Der ligger en stak madrasser i gymnastiksalen. Kunne vi ikke bare... Jeg mener, vi skal ikke være her så længe. Vil du med til fest? Eller pas lige på med det der. Det er mig og Hanna i aften. Undskyld. Det var Emil, det hed, var det ikke? Jo. Kunne vi to ikke lige tage en snak? Ja, det er noget værd at rode, det her. Jeg får besøg af alle mine investorer i morgen. Investorer? Det, vores nye projekt har brug for, det er kapital. Masser endda. Ja, det er klart. Det er også et ret ambitiøst projekt. Mm-hmm. Så skal man jo kunne tænke ud af boksen. Med sådan en beliggenhed her, så skal I jo kunne tiltrække det sejlende folk. Du har forstået det. Det er der, guldet ligger. Det skal jo bare samles op. Præcis. Og så har jeg overvejet, om det ikke var noget for dig at være med ombord. Det var da noget af et tilbud. Du er skarp. Du er innovativ. Du har succes. Det er det, vi har brug for. Hold da op. Ingen af de andre kan måle sig med dig. Det ved du godt. Nu skal du høre. Du får nøglen til værelse 60. Det er lige heroppe. Så kan du overnatte her. Og så kan vi to tage en snak i morgen om planerne. Jamen tak. Vi skal bare lige have de andre ud af vagten. Og det kan du godt hjælpe mig med. Altså, vi skulle nødigt blande politiet ind i det her, ikke også? Nej, det er klart. Har vi to en deal? Jeg sover lige på det. Tak for nøglen. Jeg stoler på dig. For eksempel. Du bestiller ikke andet end at bage på Hanna. Hold nu op, det gør jeg da ikke, skat. Det gør du da, du har ikke lavet andet hele aften. Tror du, jeg er blind og dum? Tror du? Ja, du er. Det er jo dig, jeg elsker. Hanna for helvede. Cecilie for helvede. Det gør du ikke. Hun er simpelthen så sindssyg. Jeg skulle vist alligevel være blevet væk. Jeg er så glad, for du kom. Det vidste jeg ikke før, men det er virkelig. Hvad skal så lige bruge det til, synes du? Betyder det, vi havde sammen før, ikke også? Rigtig meget for dig? Jo. Gjorde det. Det betød alt. Altså lige indtil, at du ikke længere kunne holde nallerne væk fra min bedste veninde. Det var ondt, David.
Det er jo ikke for at gøre dig ondt. Nej, nej. Men du var bare en lort, du var. Hey. Er det ikke også skat? Nu? Eller aldrig. Sagde jeg ikke til, at I skulle stoppe det her? Ja, jeg vil gerne bede jer om at forlade skolen lige med det samme. Altså, den sidste bus kører lige om lidt. Undskyld, må jeg lige stille et spørgsmål? Der skal ikke stilles flere spørgsmål nu. Jeg har bedt jer om at forlade stedet på en pæn og venlig måde. Er det normalt, at skoleledere har kontorer i udlandet? Jeg ved ikke, hvad du snakker om. Er det det? Kan du ikke bare svare på sådan et enkelt spørgsmål, Jens? Jamen, jeg ved virkelig ikke, hvor jeg har det der nonsens fra. Er det det her, der er nonsens? Er det ikke en konto i Barbados? Eller var det Schweiz? Der betaler man vist ikke så meget skat. Hvor har I det fra? Du kan jo bare lade være med at lade dine papirer ligge og flyde. Hvor er Jens? Der er sgu et eller andet ved dig. Synes I ikke også? Jeg forstår ikke en brik af det her. Men det ser ud til, at bussen er kørt, så hvis I rydder op efter jer før i går, så må I have en rigtig god aften. Kør forsigtigt. Nu må nok hellere blive i landet. Jeg tror bare, du skal til puden, Jens. Hvor er du lige på vej hen? Der kører jo ingen bus nu. Jeg bliver bare her. Jeg tror, David leder efter dig. Vi har slæbt nogle madrasser ovenpå. Og så ordner det sig alt sammen i morgen. Voilà, mademoiselle. Du er vist blevet lidt beruset, hva'? Nej, overhovedet ikke. Hold lige at lade være. Kan vi ikke bare trække med til de andre? Ej, du vil jo godt. Lad lige være. Lad lige være, Emil. Jeg kan da mærke på dig. Emil, lad lige være. Lad lige være, Emil. Stop, så kan I så slippe. Du vil godt det her. Tror du ikke, jeg kan mærke det? Stop! Kæft, en idiot. Tak for hjælpen. Nu skulle det være en anden gang.
var modig derinde, du var. Hvad mener du? Jeg gjorde bare det, der var nødvendigt. Nå ja, det er klart. Da jeg kom, så havde jeg virkelig glædet mig til at vise jer, at jeg ikke længere bare var den, der falder i med tapetet. Det var da tydeligt. Så lige så snart jeg trådte ind ad døren, så var jeg bare den samme gamle Gry igen. Jeg kunne da rigtig godt lide den gamle Gry. Jeg hader hende. Ja, så. Det kunne jeg dengang, og det kan jeg nu. Hvad kan du? Jeg lider dig. Altså, som du var, som du er. Det har jeg altid kunnet. Hvorfor har du ikke sagt noget? Det er jo ikke så lige til. Jeg er jo ikke så trænet i den slags. Det må du bare se at få lært, ikke? Ja, det skal jeg nok. Jeg er ked af, hvis jeg har ødelagt noget mellem dig og David. Ja, det havde du ikke behøvet. Nej, den slags er aldrig rart. Det var tavligt. Det var, Hanna. Tavligt? Når man snakker om at være tavlig. Kan du huske dengang, du kom til at ødelægge mit og Davids forhold? Det var han ikke mig. Var det ikke det var ham, der kom til mig? Det var dig, der var min bedste veninde. Hvor kommer du bare her for at være her? Du er min bedste veninde. Hvad vil du have, jeg skal gøre? Jeg kan så sidde og tænke lidt over. Gud ved jeg. You look like a man. I knew once or twice. So pale, so lovely. Your eyes black like ice. You look like a man. I've seen. Nej, tak. Det var koldt, hva'? Ikke for friske folk. Nej, nej. Slet ikke for friske folk. Ej, Emil! Det var da ikke koldt, vel? Kan du ikke køre med mig, Kasper? Jo. Så jeg gerne. Så kom. Godt, du kom, skat. Skal vi se, at jeg kommer afsted? David. Jeg tager altså med Hanna. Okay. Er det noget, du har fundet på? Der er bare så meget, Cecilia, vi skal snakke om. Så skal I sidde og hælde vand ud af ørerne om mig. Be my guest. Anna, livet handler ikke om dig, David. Kom, Hanna. Er det godt? Hvor er du lige på vej hen? Jeg skal bare... Jeg er fri. Helt fri. Det er det, du har, mand.